At tørre dit vasketøj naturligt er godt for vasketøjet såvel som miljøet, og så sparer du også penge. Brabantias Wallfix er altid klar til brug og betjenes uden besvær med kun én hånd. Med en enkelt bevægelse har du 24 meter udspændet tørresnor til rådighed, nok til en hel maskinfuld vådt tøj. Den er velegnet til større stykker vasketøj. De yderste snore er 120 cm lange. Wallfix er vindsikker, vejrmodstandsdygtig, har en solid konstruktion og er lavet af korrosionsmodstandsdygtige materialer. Alle arme er udstyret med specielle huller til tøjbøjler, ideelt til tørring af dit sarte vasketøj. Armene er udstyret med specielle huller til tøjbøjler, ideelt til tørring af dit sarte vasketøj. Wallfix leveres som regel med et beskyttelsesbetræk eller en opbevaringskasse for at holde den ren og tør. Det er nemt at installere en Wallfix på altanen eller i haven udenfor, eller endda indendørs med tydelige trin-for-trin instruktioner, robuste monteringsbeslag samt en boreskabelon.